Jeg har været kunde hos Autolet de sidste 5 år, og det er primært service. Det er sjældent, min bil skal repareres, men service, det skal den have. I forbindelse med service kan jeg godt lide, at den pågældende mekaniker, der har ordnet min bil, laver et lille videoklip og viser, hvad har vedkommende lavet. Det er rart for sådan lidt bilnørder som mig. Hvad er der sket med min bil? Så er der nogle rigtig fine faciliteter heroppe, hvis man ikke går hjem, som jeg nogle gange gør, men hvis jeg bliver heroppe og venter, jamen så er der fine faciliteter. Venteområde med gratis wifi, kaffe og kakao og bløde stole og så videre, så videre. Og personalet er super sød og rar og finder løsninger, hvis der er et eller andet. Så jeg har været glad for at komme herop igennem årene.